Ja, er de søde? Ja. Ja, bliver hun også lige vasket. Vi har en god misemor i hvert fald. Hun tæller godt nok meget. Og Tassie mener også, hun kan være med til at gøre rent dernede. Hun løfter rundt på. Tassie, nej. Men hun er lidt voldelig. Nej, jeg kan ikke stå på dem. Tassie, back off. Lay down, lay down. Nej, lay down. Det er næsten for godt til at være sandt.